Nej! Jeg har den, hvis den går ned igen. Jeg tror også, I har den. Hej hej. Pas så sammen, man kan tage en video, så I kan se, at der er sket rimelig meget siden sidst. Ja. Boom. Boom. Og boom. Yes. Jeg gider ikke tale om de her bukser, fordi lort. Der er boom. Ja. Og boom. Og boom. Så ja, der er sket rimelig meget siden sidst. Ja, for jeg har så generøst fået doneret lidt af Nico Plays, fordi jeg ikke har spillet herinde i et par dage. Yay. Så jeg har lige doneret mig noget armor. yeah. Men i dag skal vi simpelthen klare Enderring. Og vi har Nico Plays, Nico Frederik the Frog og Nico B.O. Yeah. Ja. Så lad os bare komme ind til Stronghold. Og nu er vi her. Yeah. Du har her, vi lavede videoen. Se hvad der er. Yeah. Der er det her. Ej, det ser... Nej, no! Det var ikke mig. Det var ikke mig. Det var dig, der skubbede mig, var det? Nej. Jo, det var helt klart. Så nej. Kan I se, at det her, der kommer til at være Enderdrag igen? Boom. Boom. Hvor er den? Den er ikke spawnet. Det er, den blev revivet, fordi at visse personer har besejret den uden mig. Så er vi klar igen. Yeah. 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 Og så får jeg også det der achievement, tror jeg. Eller... Det er faktisk rimelig fedt, det der. Ja, det er virkelig fedt. Ja, det er så faktisk det. Wow! Yeah. Ja, det der gem jeg lige. Hvor er han nu? Hvorfor har du fået det ender igen? Fordi... Du har klaret den en gang til. Dragon's Breath! Come on! Du må ikke slå det! Du må ikke slå det ind. Jeg ved ikke, hvad det er. Ej, men ikke må slå det. Ja, det er Breath. Jeg altså ikke med jer, men jeg er ikke med til de der indkøbsel. Det skal man. Ja, så står vi. Jeg har taget 2 yeah. tider. Jeg ved bare, jeg er ikke nok pisse, så ja. Oh freak, nej! Jeg har ingen ammo. Måske må vi have taget nogle healing med. Det var meget. Nope. Nu skal jeg ikke kramme i dag. Jeg rammer også af fej! Ja, der er noget, ja. Hvorfor er du allerede død, Nev? Bristen, men velkommen til...
han. Hej hej. Ja! GG! Jeg fik achievementet. Jeg fik den sidste kill. What? Det var værste stadig. Okay. Så er det bare XP. Men man får faktisk... Man får ikke så meget XP mere. Vi får ikke engang særlig meget XP. Ej, der kommer nærmest intet XP. Jeg var lige ved at gå ned i den der portal. Den skal vi heller ikke gå ned i nu. Vi skal finde den der end city. Hey, men er jeg ikke lige stille? Den er herovre. Men er jeg ikke lige stille her? Jeg har ikke blocks. Hvorfor? Nej, seriøst, lad være. Seriøst, lad være, vi skal... Du burde også vores andet end sige, der er derovre. Men altså, ja, nu er Ender Dragon faktisk besejret! Woo! Og nu skal vi ender på Lytra! Og så skal vi ind af dem der. Så skal vi bare have en masse blocks. Jeg har nok, tror jeg. Det er dejligt. Jeg skal bare starte her, faktisk. Du kan bare sætte vand. Nu kan du bare lige light run op. Nej, jeg har ikke lukket elytra. Det er næsten lige smadret. Jeg tør ikke. Jeg skulle have taget min... Og det er også shotgun. Jeg skulle virkelig have taget min elytra med. Det er dejligt. Det er sgu dejligt, det. Det er noget nærmere. Okay, jeg skal da sop. Op, så das. Jeg snød overhovedet ikke der. Det kan okay, hold op, det går ondt. Okay. Nej, det er ikke så ondt. Au! Det gjorde ondt, da jeg faldt ned. Faldt du ned? Ja, altså min ting stoppede med at virke. Ja. Min limitation. Ham og Lisa, jeg får den. Nå! Jeg vil faktisk gerne lige have den der achievement. Løb! Hey, hvem fik egentlig det der free to end achievement der? Hvad? Hvem af jer fik den der free to end achievement? For helvede! Lad være med at give mig levitation for fuck's sake! Kom over, læg Jeg har fået den til dig. Okay, jeg ved, at jeg skal have set den. Men... Au! Okay. Jeg er bag dig. Jeg bliver ved med at få lidt. Jeg skal lige nakke den her. Værsgo. Tak. Og så er der en lytra. Til dig. Nice. Og skal vi lige få dem prøvet af? Skal vi lige prøve dem af? Nej! Nå, så kan vi da sandelig få prøvet dem af. Og what? Okay, den der elevator var her super. Wow, det føles godt at få en lytra igen. Det her føles så godt. Hvor føles det dejligt. Wow, jeg glemte hver eneste gang at tage hovedet. What, der er ikke... Jo, der er der hovedet. Det føles godt. Dragon. Nej! Hvem mener du? Nej, jeg har ikke min elytra med. Hvad? Jeg har ikke min elytra med. Nej. Betyder det ikke, at men du... Men ja! Der røg alt! Juhu! Hvad kan jeg også gøre, når der kommer fucking mange endermater? Uden at jeg har gjort noget, jeg kiggede ikke på dem. Nikobe. Gik, hvor så... Gæt, hvor så irriterende. Hey, for mig? Hvad? Jeg prøver at gå ned og redde dine ting, så de ikke bliver dine spore nu. Ja, hvor jeg har taget dem. Har du din elytra på lige nu? Men hvad for noget? Har du din elytra på lige nu? Ja. Okay, er du klar til at flyve? Det skal jeg ikke. Fordi min er næsten døde. Nej. Fordi min er næsten døde. Den er ikke død endnu. Yay. Hvor det var en liv univers. Jeg har fundet den. Det er jo ikke de-spor, når jeg blev teleporteret. Okay, alle sammen, jeg har fundet den her lille lækkerbasse her. Med nogle... Okay, alle sammen, det var simpelthen for den her video. Vi ses.
okay. Ja, Nico har flæst, som I nok så før, har lige mistet alle sine ting. Åh, oh, og nogle af mine. Ja, ja, det er det mest heldige, der nogen kan ske i verden. Nej, det er det ikke. Nå, men så bare op på hesten igen, ikke nu? Den tiltakse gav sig mending. Det var på side. Stop, jeg stop! Jeg ved godt, hvor meget liv du har. Det gode er, at jeg ikke mistede min slime balls. Eller min elytra. Haha. Jeg har stadig min elytra. Aaaaaaah! Jeg er draghoved, hvad har du gør? Og jeg er stadig også Dragon League. Vidste du, at jeg havde det på mig? Er du død? Ja, det er jo, alle laver fejl nu. Men min siltårspickaxe tror jeg også. Jo, hvor altså, min siltårspickaxe var bedre end din. Nej, det var den. Hvad? Det kan godt være, at din havde mest, men min havde bedre en chance. Nej, bedre din end en chance. Altså, jeg har lige fundet en jern siltårspickaxe. Efficiency 5. Efficiency 5? Ja. Har jeg også på den. Okay. Jeg havde selvtouch. Det havde jeg også. Og Dragon 3. Det havde jeg også. Og jeg havde mindling. Fuck. Du har ikke noget at sige. Hvad er det, han har sagt? Det her, hvad jeg har at sige. Kan du komme væk? Stop. Fordi hvis jeg critter, kan jeg dræbe dig. Prøv. Tror du det? Prøv at gøre det. Nu skal jeg lave helt nyt armor. Og hvorfor kan ikke... Come on! Come on. Yeah. Det var så clutch, det der. Nej, du er bag! Nej, det er løgn! Det er løgn! Det er en joke, ikke? Det er løgn. Jeg er for det er simpelthen løgn. Jeg døde. Nej, det kan ikke passe. Jeg var fucking lovet, at det var dit. Hvad er det? Uff, no. Jeg var så mega hyped, ved du hvorfor? Jeg havde fundet en til de der elytra-steder, ikke? Mm. Den er samme, som jeg var på før. Fandt jeg ud af, når jeg var oppe i skibet. Skal jeg desværre starte med videoen? Men ja, hoppe lidt i videoen, så er jeg med. Man kan sidde og rekke skrive, og sige, Maxi, med og ses i næste video. Hej, lidt så. Hej, hej. Du burde virkelig nævne mig for mit.